6.000 kilometer bag os, så ligger Nordpolen. Den tætteste beboelse, også kaldet verdens ende, er dansk. Det er det danske forsvar, der har den. Går under navnet Station Nord. Vi vil forsøge at komme til Station Nord. Vi vil forsøge at lave en random koncert på Nordpolen. Så det danske militær, en sjældent gang imellem, så hyrer de et eksternt bureau til at flyve deres ting derop. Jeg kender en på det bureau, min dejlige ven Nikolaj, som arbejder for Blue Water Shipping. Det er sindssygt, vil jeg bare lige sige. Der er ikke ret mange, der får lov til det her. Du er det nordligste punkt, altså du kan komme. Det nordligste punkt, jeg kan komme. Du kan jo ikke komme derop, altså ellers, medmindre du kender nogen ved forsvaret. Der flyver slet ikke nogen derop, altså udover militæret. Nej, slet ikke. Altså som i slet ikke. Ej, hvor er det vildt, mand. Det er fuldstændig random, det her. Der er ingen, der ved, at der er en koncert på vej. Fuldstændig random, og de ved jo ikke, altså de har jo ikke nævnt dit navn eller noget som helst. Okay, let's go. Vi skal til Nordpolen. Vi befinder os lige nu på et hotel i Viborg. Lige om lidt, så skal vi møde nogle ukrainske piloter. De flyver med et specielt gammelt ukrainsk cargofly fra en militærbase. The pilot? Yes, Captain Serge. Nice to meet you. This is my instruments, PA system, guitar. Gonna play a concert at the North Pole. My name is Louis. What? Louis. Louis. Lige nu er vi en del af crewet, kalder os selv for Cargo Attendants, og det er måden, du kan komme til Station Nord, som er ikke en civil base. De ved ikke, at vi kommer til Station Nord, det er de ikke klar over. Lige nu på Island, hvor vi er ankommet. Det hele det er lidt på gefylen. Vi prøver os lidt frem. Det, der skal ske nu, det er, at flyet det skal fyldes op igen. Vi skal gøre det helt klart på vores næste tur, som er over Grønland. Under os kommer der til at være absolut ingenting. Det kommer til at være gold is i 3.000 km. Deroppe går solen ikke ned, blandt andet. Der er isbjørne. Så vildt et område, at vi faktisk har skrevet under på, at vi har ansvaret for os selv. Ej, hvor er det sindssygt. Vi skal lande her. Vi skal lande lige her. Der er ikke noget. Der er ingenting. Og det er her, vi skal være. Vi er nu ankommet til Station Nord. Vi skal blive her, så vi kan lave vores random koncert på Nordpolen. Der er 5 mennesker, som er her lige nu. Jeg er den 6. De ved ikke, hvad jeg laver. Ja, du hed Louis Charto. Arktisk erfaring. Ja. Hvad kan vi sige om din? Jeg har været i Oslo en gang, hvor der var koldt om vinteren. Okay, det er godt. Jeg føler mig lidt som en spion på en eller anden måde. Jeg hedder Louis. Jeg er jeres medpassager her på basen. Men der har jeg tænkt lidt over, hvordan man får arrangeret det. Det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål, som jeg ikke kan tale så meget om. Men, okay. Hvis jeg peger i en retning, så hvis jeg rammer det tætteste sted, så er der over 1000 kilometer med is og sne. Måske nogle isbjørn. That's it. Det er det. Vi er så langt væk fra alt, at der er intet signal til nogle byer. Det er måske meget random alt det her. Ja, det er virkelig random. Vi ved ikke, hvad der skal til at ske lige om lidt, og det ved jeg heller ikke. De andre er stadig inde og spise frokost. Hvad siger du? Jeg tror lige at tage derover og lige pakke lidt ud. Jeg tror, jeg har tid nok til vores random koncert, og så håber vi, at det freaker dem ud på en god måde. Så gør vi det. Let's go.
skal have styr på det hele med det samme. Eller styrter det 30 fede færdig. Bliv mig hvis du var ærlig. Det bliver ikke noget særligt sådan der. Og i klassenavn Verden har ringet til dig. Og i kød skal du se jeg gør hvad der skal ske for mig. Random koncerter indtil vi spiller på orange-scenen. Yes! Sådan, mand! Kan det hele være i kufferten, eller hvad? Det hele, alt det her, det passer ind i den kuffert der. Tænk, hvad fanden er det, der spiller nu? Det er ikke hver dag, vi lige har en lyd, vi ikke er vant til. Er der nogen af jer, der vidste det her? Overhovedet ikke. De var meget interesserede i at høre, hvordan du kom herop. Sirius. Jeg har lige snakket med dem i 5 minutter. Altså Sirius-patruljen. Ja. Hvad sagde de? Jamen, hvad sagde du? Hvordan er han kommet herop? I dag så vil vi forsøge at forlade campen. Hvilken vej er nord? Det er den her vej her. Og så til fods gå ud mod... Ja, der er ikke... der er ikke noget den vej, jeg ved ikke. Så må vi se, om der er publikum i dag. Men altså, jeg håber faktisk ikke, der kommer publikum, fordi det vil være isbjørn, ikke? Jo. Der er rigtig mange isbjørn derude, alle mulige steder. Men jeg tror faktisk godt, det går op. Og det her, det vil jo så være verdens nordligste koncert. Vi er kommet den vej fra, og vi skal den vej nu. Altså, det er sgu lidt nøjere. Vi befinder os lige nu på Nordpolen. Vi er gået i 1,5 times tid. Vi er helt alene her. Fuldstændig alene nu. Der er intet ekko, for der er ikke noget at gøre ekko af. Her er bare tomt. Der er faktisk en fugl derovre. Hold nu kæft. Den kommer lige om lidt til at tænke, hvad fanden har han gang i ham her? Hvad fuck laver han? Fuck. Det er fandme random. Præcis, mand. Så er vi ved at være klar. Vi fucking gjorde det! Ja! Nordpolen! Jeg er helt alene, mand! Men vi fucking gjorde det! Vi nåede helt til Nordpolen! Og lige om lidt, så skal vi spille verdens nordligste koncert! Det er så svært. Det er så fedt. Ja, man. Okay, lad os gøre det. Lad os gøre det. Random koncerter. Indtil vi spiller på orange-scenen. Verdensrekorden i den nordligste koncert. Er det lige at lave her nu? Ja, det lyder fuldstændig vanvittigt. Roskilde! Hallo, tror du ikke hjælper? Du gør det bare mig, du gør det bare mig. Ja. Hallo, tror du ikke hjælper? Lad mig komme frem, lad mig komme frem. Det her, det er fucking sejt. Ja, ikke?